Men nu er der 19-20. Jeg synes, det er en god idé. Hvis vi står ude på pladsen, så er det jo bare genialt, jo. Jeg bruger det gerne 4-5 gange om ugen. Det sparer sindssygt meget tid. I stedet for, at vi skal ligge og køre, jamen, så er vi ude hos kunden og lave noget. I går der skulle jeg bruge noget ledning. Hvis jeg skulle bruge 30 minutter på at køre herned, i forhold til at jeg kunne stå og gøre klar til, at jeg nu skulle til at bruge det ledning, jamen så er de 30 minutter jo hentet hjem. Fordelen den er jo, at du ikke skal køre unødvendig tur. At du ikke skal ud og sidde i bilen og lave ingenting. Det er jo rent skal spille sig hver eneste gang, vi sætter os ud af den bil, jo. Det er der ikke nogen kunder, der har lyst til at betale for. Hvis du bruger Fastbox, så bliver du mere effektiv i dit arbejde. Du skal ikke sidde i bilen og lave ingenting. Og du får bare mere effektiv af det. Det er en økonomisk gevinst, men det er også en gevinst i forhold til tid, hvor vi jo er presset i at nå det hele, som så travlt vi har. Det er en kæmpe hjælp, ja.